Jeg har ikke alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og I kan lige få lov at se ham. Sådan der. Lige det mere. Sådan der.